i dag, det er, at vi går teorien igennem omkring sanseintegration, og hvordan sanserne de fungerer. Fordi det er hele grundlaget for udviklingen af Protacs produkter. Og så kommer vi ind på, hvordan børn med sansemæssige udfordringer, hvordan de er, hvad det er for noget, vi ser, og hvad vi kan gøre ved det. Og så til slut er der mulighed for at stille spørgsmål. Og det er sådan, at Malene holder lidt øje undervejs med spørgsmål, så hvis der er noget, der ville være relevant at tage fat på med det samme og svare på med det samme, så gør vi det. Vi tager det stille og roligt, og jeg kan afbrydes. Men Protac, vi er jo et dansk firma, som i over 30 år har udviklet og produceret sansestimulerende kugleprodukter. Og det er alt sammen baseret på sansintegrationsteorien. Så har vi altid fået forsket meget i effekten. Og det vil sige, at vi har dokumentation for effekten i flere sammenhænge. Det er både i forhold til børn, men også i forhold til psykiatri og ældreområdet, nedbringelse af tvang. Og så har alle vores kugler et indhold, eller alle vores produkter har et indhold af kugler, så der er kugler i alle vores produkter, fordi de her kugler, de kan noget ganske specielt. Så overholder produkterne alle de gældende krav, som de nu skal, når man samhandler med hospitaler og kommuner og er leverandør af hjælpemidler. Dinea var en amerikansk ergoterapeut, som arbejdede med hjerneskadede børn. Og når man har en hjerneskade, og det kan en psykiatrisk diagnose også være, ADHD og autisme er også en form for hjerneskade på den måde, at hjernen den pludselig fungerer anderledes. Hvis man skal have et velfungerende sansesystem, jamen så betyder det, at når man modtager sanseindtryk, så sorterer man i dem, tager de sanseindtryk ind, man skal bruge, og så gør det muligt for den enkelte person, at man får gjort brug af de her sanseindtryk på en måde, så de er anvendelige, og sådan så krop og hjerne hele tiden er i en balance. Det er meningen med sansintegration, og det er det, der sker normalt. Når vi skal forklare, hvad sansesystemet det er for noget, og det kan jo være både til terapeuter, som ved meget om det, det kan også være til nogle fagpersoner, som ikke ved ret meget om det, det kan være til forældre, det kan også være til brugerne, jamen så er det vigtigt, at man kan forklare det her, så det er begribeligt. Og hvis man så forestiller sig, at de 8 sanser, som vi har, at de hver har en brik op i hjernen i et puslespil, så skal brikkerne passe pænt sammen i størrelse og facon. Og når de gør det, jamen, så betyder det, at vi modtager og bearbejder sanseindtryk i det omfang, vi har brug for det, og at vi ikke tager noget unødvendigt ind. Vi har et filter, som er så finmasket, at det sorterer de unødvendige sanseindtryk fra. Og det er jo sådan, at hvis man er et sted, hvor der foregår en masse, jamen så får vi flere millioner sanseindtryk ind i sekundet. Og der er det jo vigtigt, at hjernen kan sortere det unødvendige fra, for ellers så er det, at man får den her overstimulation. Hvis man har en sanseforstyrrelse, jamen så er filteret så stormasket, så man får alt for meget unødigt ind. Så det vil sige, at man hurtigt bliver overstimuleret enten på synet, eller på hørelsen, eller på berøring. Det kan også være på balancesansen. Og så betyder det, at sansesystemet det bliver overstimuleret, og så er det, at man mærker, at uroen kommer. I midten, der har vi de 4 primære sanser. Det er de sanser, der vedrører en selv. Og det er de sanser, der giver os en kropsfornemmelse og en fornemmelse af, hvor vi er i rummet.
Og det er også det sansesystem, der fortæller os noget om, hvordan vi har det indeni. Det er muskelledsansen, og det er følesansen, det er balancesansen og den interoceptive sans. Og den bliver vi nødt til lige at forklare lidt mere. Men det er disse informationer, vi får fra alle de indre organer. Og det vil sige, at vi skal jo reagere på, altså hvis vi har ondt i maven, i magen, ikke, så skal vi jo kunne kende, om det er fordi vi er sultne, eller fordi at vi skal på toilettet, eller er det fordi at der er et eller andet galt derinde, så skal man reagere på det, så man kan mærke, hvad er det, skal jeg søge læge, eller skal jeg bare gå på toilettet, eller få noget mad. Hvis man har en autisme, så er det interoceptive system meget let registrerende. Så det er jo ikke en sans, man kan gå ind og stimulere, men vi ved, at hvis man stimulerer på muskelledsansen, jamen så har det en effekt på registreringen fra det interoceptive system. Men det er de 4 nærsanser, primærsanser. Så har vi syn, hørelse, lugt og smag, som er de sekundære sanser. Det er alle de sanseindtryk, vi bliver mødt med. Og det er her, hjernen skal være i stand til at filtrere mængden af dem, så vi tager det ind, vi skal bruge, og lader resten blive udenfor. Vi kan blive overstimuleret på alle sanser på nær muskelledsansen og den dybe følesans. Så det vi gør, når vi selv oplever overstimulation, når stressniveauet i hjernen den stiger, så begynder vi at bevæge os. Fordi lige så snart vi stimulerer vores muskelledsans, så virker det kropsafgrænsende og får stressniveauet i hjernen til at dæmpe sig. Så det er det, vi altid gør. Det er det, vi altid gør selv, og det vi kan selv. Og det er også der, når I har nogle arbejder med børn, som har sansemæssige udfordringer, jamen så ser I jo, at de er meget urolige, de råber, og de er voldsomme i deres bevægelser. De har ikke hold på, hvor meget kraft de bruger, og de kan være vanskelige for andre børn at være sammen med, fordi at de heller ikke har kropsfornemmelsen, så de kommer hurtigt til at ramme nogen. De har svært ved at komme udenom ting, så I har den der meget udadreagerende adfærd, og en ikke særlig de har ikke et velreguleret sansesystem, så de har rigtig meget bevægelse i deres dagligdag. Så det er det, vi skal hele tiden relatere det her webinar til, det er de børn, som har sansemæssige udfordringer, og sådan som vi ser dem i det daglige. Når vi holder lige fat i, at det vi selv gør, når vi forsøger at skabe ro, det er at bevæge sig og stimulere vores muskelledsans. Når vi putter kugler i vores produkter, så er det fordi, at når man får de dybe varierende tryk fra kuglerne, så bliver der sendt de samme informationer fra kroppen og til hjernen, som hvis man bevæger sig. Så det vil sige, at man ikke behøver at være så selvstimulerende. Det vil sige, når kuglerne gør arbejdet, så kan man ligge stille og falde i søvn under kugledynen, eller man kan sidde stille på en stol og koncentrere sig, fordi man ikke hele tiden er nødt til at bevæge sig. Kuglerne gør arbejdet, og filteret bliver bedre, så man heller ikke modtager så mange unødvendige sanseindtryk. Så det vil sige, at det er lettere for barnet at fokusere på skolen, fokusere på at spise, eller fokusere på at være en del af en sammenhæng, fordi de ikke skal være så selvstimulerende hele tiden. Så gør kuglerne arbejdet. Vi kalder aldrig vores produkter for tyngdeprodukter, fordi i virkeligheden så er tyngden ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at man får de dybe tryk, så man får fat i sansesystemet,
der, hvor man skal, for at få det til at dæmpe sig. Så det vil sige, at man skal have nogle varierende tryk, og man skal have de dybe tryk, så vi får fat i vores muskelledsans, og vi får fat i den dybere følesans, så sansesystemet begynder at dæmpe sig. Hvis man kun lægger ensartet tyngde på, så vil sansesystemet først reagere ganske kortvarigt, især at kurven stiger, men fordi at man hverken får fat i sansesystemet der, hvor man skal, eller fordi der sker nogle variation, så vil man adoptere fornemmelsen, og så holder effekten op. Det er det samme som at have briller på, eller et ur på. Man vender sig til det, og det samme er gældende med vægt. Så mange tror, det handler om at få noget tungt på. Det gør det ikke. Det handler om at få stimuleret sansesystemet der, hvor det skal. Og selvfølgelig er der noget vægt i det, men det er det sekundære. Hvis vi taler kugledyner, så ved vi, at langt de fleste bruger dem, der bruger voksendyner, de bruger en dyne på omkring 7 kilo. Og det er bare vores lange erfaring, der kan se, at det er sådan, det er. Hvis man har et meget lavt registrerende sansesystem inde på de primære sanser, altså det vil sige, at man har en meget, meget dårlig kropsfornemmelse, så kan det godt være, at vi skal have en tungere kugledyne på. Men 85% af brugerne, de anvender en dyne på omkring 7 kilo. Det er jo helt normalt, at man bevæger sig. Og det er også normalt, at børn bevæger sig mere end voksne. Men hvis man har brug for at bevæge sig hele tiden, for at kunne skaffe ro til sit sansesystem, så er det, man skal begynde at tænke på, om man kunne få et hjælpemiddel til at afhjælpe denne selvstimulation. Så det er der, hvor vi skelner mellem, hvornår er det fint at bevæge sig, og hvornår begynder det at blive en udfordring, fordi at man overhovedet ikke formår, man magter ikke at være i ro, fordi så begynder hjernen at kalde på noget information. Og det er jo ikke noget, børnene de gør med vilje, og de lægger egentlig slet ikke mærke til, at de gør det. Og det sidste, man skal, det er jo, at man siger, sid stille, siger man til barnet. Fordi at det er jo ikke, fordi de ikke vil, de kan bare ikke, de formår det ikke. Så derfor så er det vigtigt at iagttage de her børn, og så se, jamen hvad er det, de egentlig viser os omkring deres sansesystem. Og det kan jo være, at de går meget på tå. Det kan også være, at de hele tiden sidder og kravler sammen på stolen og skal have benene op under sig. Og det kan også være, at de ikke registrerer de andre børn og bare er så voldsomme hele tiden. Så prøv at lægge mærke til de der børn, hvordan det er, de er. Og hvis man tænker, vi skal have skabt noget dæmpning her, så kan man gøre noget ved det. Nogle gange skal man også have noget ekstra fagpersonale på til at afhjælpe det. Vi skal lige se lidt mere på muskelledsansen. Det er også den, der hedder den proprioceptive sans. Og den proprioceptive sans, det er jo den, der giver os rigtig meget kropsfornemmelse. Den har receptorer i vores knogleender og i vores muskelvedhæftninger og ændring i muskeltonus. Så det vil sige al form for bevægelse. Så begynder man at stimulere den. Og det virker altid dæmpende på hjernens stressniveau at blive stimuleret på den proprioceptive sans. Og så får man et forbedret filter. Og så skal man hele tiden huske på, at man kan ikke overstimulere den. Og i praksis så betyder det, at man kan ikke bruge kugleprodukterne for meget, og man kan egentlig heller ikke bruge den forkert, fordi at man kan ikke gå ind og gøre noget galt.
Når man har udfordringer med den proprioceptive sans, jamen så har man en meget dårlig kropsopfattelse. Det er også de børn, der for eksempel falder af stolen. Pludselig så falder de bare ned. Det er også dem, der ikke kan gå uden om borde og stole, og dem, som har den der meget sådan voldsomme kropslige mønster. De vil også tit være meget råbende, fordi når man bruger stemmen, så kommer der nogle vibrationer, og det stimulerer også vores muskelledsans, altså den proprioceptive sans. Hvis man sidder i kørestol og ikke rigtig kan bevæge sig, så vil man stadigvæk gøre det, hvad man kan. Og det vil sige, at de børn, de gør rigtig meget, altså at de bider i sig selv, eller slår sig selv, også på kæberne, fordi i kæberne er der rigtig mange receptorer. Så de vil tygge rigtig meget, og de vil også rokke rigtig meget, de vil prøve at slå hovedet ind i væggen. Altså man ser den der meget voldsomme adfærd. Og så skal man jo ikke bare lige stramme bæltet noget mere i kørestolen, men så se på, jamen kan vi hjælpe det her barn til at få den her stimulation på en anden måde, så de ikke trænger at bide i sig selv, men at man får stimuleret muskelledsansen med de dybe tryk. Følesansen, den taktile sans, og nu har de smarte sikkert regnet ud, at vi hedder pro-tak, fordi vi arbejder med den proprioceptive og den taktile sans. Det er de to sanser, der skaber dæmpning. Vi har to lag af vores følesans, af den taktile sans. Vi har en på overfladen, en i huden, der er det beskyttende system, som gør, at vi kan mærke, om det er koldt eller varmt, eller om der er noget, der gør ondt. Og så har vi et dybere taktilt system, som hedder det diskriminerende system, fordi det gør, at vi kan genkende nogle berøringer. Den dybere taktile sans, altså det diskriminerende system, når man bliver stimuleret der, så virker det også altid dæmpende. Det ligger så tæt på den proprioceptive sans. Så muskelledsansen og den dybere følesans, det er de to sanser, der skaber noget dæmpning til stressniveauet i hjernen og til sansesystemet. Og så skal man tænke på, at det er at kunne blive rørt ved. Det er vigtigt, at man kan det, fordi det er væsentligt for hele vores psykologiske velbefindende. Så hvis der er nogen, der ikke bryder sig om at blive rørt ved, så skal man ikke bare acceptere det, men se, om man kan gøre noget for at dæmpe ubehaget. Fordi når vi taler det beskyttende system, huden, så kender I mange, som ikke kan lide at blive sådan nusset og aget, og den der lette berøring, som man mange gange gør for at være sød og for at give noget omsorg. Det går helt forkert til hjernen, så det, der skulle være dejligt, det bliver noget, der er ubehageligt og gør ondt. Det er typisk sådan nogen, som ikke vil i bruseren. De vil ikke have noget bestemt tøj på. Mærkerne i tøjet generer dem. Og det stressniveau, det giver den, det stiger i løbet af dagen. Så hvis man forestiller sig, at alt, hvad der rører ved en, er frygteligt, og frygteligt generende og stressende, så kan man jo gange det med flere hundrede for, hvordan de der børn har det. Vi ved jo selv, hvordan det er, hvis der bare er en myg eller en flue, der lander på næsen, så mister vi fokus på alt andet, end at få den væk. Så det, I skal tænke på, det er puslespillet, hvor følesansen, en af grundsanserne, er blevet alt for stor. Så der skal vi have skabt dæmpning til den overstimulation, og det gør vi ved at stimulere muskelledsansen med de dybe tryk. Hvis vi putter det hele ind i
at bygge et hus, jamen så skal vi jo have fundamentet, som skal være solidt, og det skal bestå af de 4 primære sanser. De skal være velstimulerede, for hvis ikke de er det, så vil de ændre deres størrelse i højden, og så får vi et meget svagt fundament. Så de skal være velstimulerede, for at vi kan lægge næste sokkelsten på. Og det er de sekundære sanser. Og der kan man jo godt være enten døv eller blind, og der kan man så kompensere til en vis grad, fordi de vil ændre sig i længden. Når det er på plads, jamen så har vi en kropsbevidsthed, og vi har styr på vores motorik. Og når vi har det, jamen så er det meget lettere at koncentrere sig, fordi at hjernens primære opgave ikke er at sørge for kropsfornemmelsen. Så kan vi koncentrere os, og vi kan bedre indlære noget. Vi har også en anden adfærd, som gør os meget mere kompetente ude i verden, og vi får en bedre mestringsevne af de daglige aktiviteter, men det bliver også meget mere enkelt. Og selv at kunne planlægge, man klarer meget bedre at lave en planlægning, også selvom den er ubevidst. Så det hele starter med, at man skal have et velstimuleret sansesystem. Så når vi får en henvendelse fra en terapeut eller en lærer eller en eller anden fagperson eller en bruger, så starter vi altid med at se på, hvordan nattesøvnen er. Det er så vigtigt at få en god kvalitetsnattesøvn. Fordi det handler ikke bare om det antal timer, vi sover, men det er vigtigt, at vi får den gode kvalitetssøvn. Når et voksent menneske skal sove 8 timer på en nat, og børn helt op til teenageårene bør sove 10-12 timer om natten, så er det fordi, at vi har brug for at gå igennem nogle søvncyklus. Hver søvncyklus varer cirka et par timer, og i bunden af hver søvncyklus har vi den dybe søvn. Man skal jo starte med at falde i søvn, og der siger man, at man ikke skal bruge mere end 30 minutter på at gøre det. Og vi ved jo, at mange børn, de bruger 2-3 timer på at falde i søvn. Og det betyder, at de får en meget kort nat, men det betyder også, at de i mange tilfælde ikke får den dybe søvn, så kvaliteten er for ringe. Når man er faldet i søvn, går man ned i nogle lette søvnlag, inden man rammer den dybe søvn. Nede i den dybe søvn, der ligger man helt stille. Der bevæger man sig slet ikke. Og der sker en masse med de indre organer og med vores hormoner, især væksthormoner. Men der sker også det, at hjernen skrumper, så vi vasker stresshormoner ud. Så det er nede i den dybe søvn, at vi restituerer os selv på celleniveau. Så det er som en svamp, der har suget vand om dagen, og som skal ned i den dybe søvn de her 4-5 gange, for at få presset alt vandet ud, sådan at den næste dag har mulighed for at suge, altså ikke nyt vand, men suge nye sanseindtryk til sig, og ikke blive overstimuleret, at man ikke starter dagen med at have et højt stressniveau i hjernen, men at man starter dagen med, at man har kapacitet til at sortere sanseindtrykkene, og at hjernen kan følge med til at organisere dem. Så derfor er det så væsentligt, at man får den gode søvn, så man starter dagen på et godt niveau. I kender børn, der kommer i skole, som er trætte, som nærmest skal starte dagen med at sove. Vi har også børn, fordi de ikke ikke føler sig udsovet, så har de svært ved og man må ikke hjælpe dem med at komme i tøjet, og de vil ikke have frokost, og det er svært for dem, det hele også at være sammen med andre børn. Så derfor så er det vigtigt, at vi starter med et godt udgangspunkt og med en god søvn.
Der er forskellige typer af dyner, man kan bruge til om natten, og det kommer helt an på sanseprofilen. Vi har 4 forskellige dyner, som man kan vælge mellem, og de 3 af dem er anvendelige til børn og unge. Den sidste er mere til ældreområdet. Men de 3 dyner, det kommer helt an på den sanseprofil, vi arbejder med. Og der kan jeg lige gå tilbage her, hvor man ser, der er en af dynerne. Det går på, det er, om der skal være bevægelighed i kuglerne, eller ikke så meget bevægelighed i kuglerne. Men det er noget, der kræver en individuel snak hver gang. Så det er sådan noget, I kan vende tilbage til klubben med, hvis I har spørgsmål. Og de har også en hotline ned til mig, fordi at jeg skal jo kun koncentrere mig om det her. De har også mange andre ting, de skal koncentrere sig om. Så vi kan altid få fundet frem til, hvilken type dyne, der vil passe til den sanseprofil, der skal ligge under dynen. Så det er meget væsentligt, at man får valgt den rette. Og det kender man straks, om det her det føles godt, eller det ikke gør. Så det er der, man starter med dynerne. Så til at bruge i løbet af dagen, fordi nogle gange så er det fint at have sovet godt, så klarer man dagen, men vi ser også mange børn, som trænger en hjernepause i løbet af dagen. Og der er det fint i frikvartererne, eller altså i skoletiden, at de har adgang til nogle forskellige kugleprodukter. Den, der bliver brugt rigtig meget, det er Protac Sensit, og dem har klubben, så I kan se, og I kan prøve. Det vil sige, der sætter man sig i stolen, og man får vingerne på, og så får man dæmpningen til sansesystemet. Så den er så fin at bruge i løbet af skoledagen, fordi at når man er ved at være fyldt op, så kan man få den der dæmpning, således at man er klar igen. Den passer til alle, og den kan stå inde i klasserummet, eller i et sanserum, eller i et pauserum. Den kan være overalt. Så bruger vi kuglevesten MyFit rigtig meget. Og det gode ved den er, at man kan bære stimulationen med sig. Så den bliver brugt rigtig meget i klassen og ude i frikvartererne. Så har vi sædepuder, kuglepuden, hvor man sidder på den i klasserummet, og så sidder man og bevæger sig lidt på den, men det gør jo, at man ikke behøver at rejse sig op og gå rundt i klassen. Så det giver så meget kropsfornemmelse bare at sidde på den. Eller vi har fodpuden, der hedder Ground Me, og vi har knætæppet, der hedder Knead Me. Og når der er forskellige slags, så er det fordi, at alle har deres egen sanseprofil. Så nogen foretrækker det ene, og andre foretrækker det andet. Det sidste nye, vi har udviklet, det er Sensit Junior. Det vil sige, det er standard Sensit-stolen, der er skaleret 20% ned, så den passer til de små børn. Og det er helt fra vuggestuen og børnehaven, helt op til omkring 9-10 års alderen, afhængig af barnets størrelse. Den findes i 2 udgaver, både en, der er fuldstændig vandtæt, men også en, der er standard. Og altid er der inkontinensbetræk i sædedelen, sådan så man der kan ikke trænge noget ind i stolen, og den kan desinficeres og vaskes af, og alle produkter, vi har, kan i det hele taget skilles af og puttes i en vanlig vaskemaskine. Så er der noget om vores forskning, og det mest interessante for jer, der arbejder på barneområdet, der er det seneste forskningsprojekt, der omhandler vores kuglevest MyFit. Og det, der var fælles for både forældre og børn og lærerne, var, at det skabte en kropsfornemmelse hos dem, så de ikke var så hyperaktive, og at de havde meget lettere ved at holde fokus, og at børnene også selv fik en bedre tro på egen mestring. Det gjorde også, at det var, at
de bedre, altså den viden, de fik, den lagrede sig bedre i hovedet på dem. Så det gav jo generelt en meget større ro i klassen og en langt bedre indlæring hos eleverne. Det her forskningsprojekt tror jeg springer over. Det handler om voksenområdet og mennesker med depressioner, men I kan læse om det senere, for jeg tænker, det er vigtigere lige at gå til en anden en med børn, og det er, hvor børn med ADHD, de begyndte at sove med kugledynen. Og det, der skete ved det, var, at de fik en bedre søvn, de fik en længere søvn, de lå ikke i flere timer og forsøgte på at falde i søvn. Næste dag var de ikke nær så trætte, og det betød, at deres arousal-niveau det ikke var så lavt. Fordi når et barn er hyperaktiv, så kan det både være for at holde arousal-niveauet oppe, men det kan også være, fordi de er så selvstimulerende for at skabe ro til sansesystemet. Men begge dele så man, at det blev markant forbedret ved det. Plus at det daglige velbefindende blev meget forbedret i og med, at de havde lettere ved at begå sig socialt. Når vi så når til bedsteforældrene, så er der forskning inden for demensområdet. Det er heller ikke så interessant for jer, det kan man også læse om. Så har vi et, hvor jeg bare synes, det er sådan ret cool, og det var inde i psykiatrien, hvor man ønskede at nedbringe brugen af bæltefiksering og tvangsmedicinering. Og der fik de alle de produkter fra Protac, de ville have, og de alle blev oplært i sanseprofilen. Og allerede efter 3 måneder, der havde de slet ikke haft nogen bæltefikseringer. Og efter et halvt år, der var brugen af tvang blevet reduceret med næsten 50%. Og det var egentlig min afslutningsslide, fordi jeg tænkte, vi skulle have tid til nogle spørgsmål. Og jeg ved ikke, om der er kommet nogle spørgsmål. Ja, det har kommet 2 spørgsmål. Ja. Så jeg kan, det ble også stilt spørgsmål i chatten om man får PowerPointen i etterkant, og det får alle tilsendt på e-post. Ja. Men da har det kommet et spørsmål om hva er forskjellen på kuledyne og vektdyne? Ja. Og så kan ved jeg ikke, jeg tror lige, jeg suser tilbage til den slide med... Ja. Det, der er forskellen, det er, at hvis du bare lægger vægt på, altså det gælder tyngdeprodukter i det hele taget. Vi skal jo tænke på, at vi har et sansesystem. Vi går til puslespil. Vi har et sansesystem, hvor brikkerne er faldet fra hinanden, fordi vi oplever megen overstimulation og et forhøjet stressniveau i hjernen. Så lægger man noget tungt på, og så vil sansesystemet reagere, men meget, meget kortvarigt, fordi at man vender sig til vægten, og så fordi at man ikke går ind og får fat i muskelledsansen og den dybe følesans, fordi de 2 sanser skal stimuleres, for at man kan skabe ro til det her sansesystem, så man kan få pustespillet til at falde på plads og passe sammen igen. Der er det ikke nok at putte noget vægt på, fordi det gør ikke noget i sig selv. Og som jeg også nævnte, ved det eneste, hvor vægten har en betydning i kugledynerne, det er, hvis man er så lavt registrerende, at man intet mærker, man slet ikke har nogen kropsfornemmelse, og de findes, så må man have en tungere dyne, fordi de trænger mere tryk bag kuglerne. Var det svar? Det var bra svart. Og så er det noen som lurer på hvilket produkt anbefales ved sterk motorisk uro hos barn i skolealder, og hvorfor? Ja.
Der er især 3 produkter, som vi bruger i, altså nu du sagde skolealder, eller siger du på skolerne? Ja, på skolen. På skolen, ja. Ja. Fordi altså nogle gange så bliver vi også nødt til at se på, hvor er det produktet skal bruges, og passer det ind i det her lokale og i den her sammenhæng. Men vi bruger stolen, altså Sensit-stolen, rigtig meget. Fordi at den er sådan meget, meget hurtigt, giver de her børn ro. Så bruger vi kuglevesten MyFit rigtig meget. Den findes jo både med små og med store kugler i. Den er også en, der har sådan en virkelig, hvor man kan mærke effekten med det samme. Og så fordi man kan bære stimulationen med sig. Så det er det produkt, der også bliver brugt rigtig meget. Så bliver kuglepuderne brugt, fordi at det er et enkelt produkt at have, og det sidder, ligesom man spænder det jo fast på stolen. Og så, fordi nogle gange så er der jo også nogen, der ikke vil have en kuglevest på, og hellere vil sidde på en pude. Så det kommer sådan an på, men de 3 produkter bliver brugt rigtig meget, også fordi de er meget enkle at bruge. Det er let for lærerne og pædagogerne at bruge det. Ja. Vi kan ta et siste spørsmål. Ja. Ja. Hvordan kan skolen legge til rette for bruk av Protak-produkter blir en naturlig del av skolehverdagen uten å stigmatisere enkeltelever? Ja, der vil jeg sige, den ligger i høj grad hos personalet, altså hos lærerne på skolen. Fordi jeg har set lærere, der siger, ej, det dur da ikke, fordi så kan man jo, så skiller han sig ud. Og så er der andre lærere, der siger, jamen han skiller sig ud i forvejen ved, at ingen vil ligge med ham, og ingen vil sidde ved siden af ham, og han forstyrrer alle. Og så siger de, så er det da godt, man kan give ham en kuglevest på, og så siger man til de andre børn, nu skal I høre her, Olav har fået den her kuglevest, det er hans, men I må gerne få lov til at prøve den. Men det er hans, fordi at det er en sej ting, han har fået lov til at få. Eller hvad man nu kan sige. Så man gør det til noget godt og noget cool at have det der produkt på, eller sidde på kuglepuden. Andre steder, der har man købt flere kuglepuder ind, man har flere kugleveste, og så bliver børnene rigtig gode til at tage det, de trænger. Så står der en kurv ved døren, og så kan de her børn lynhurtigt finde ud af, at det her, det er godt for mig. Og så tager de det selv, også fordi man gør det til en naturlig del. Det er ikke noget specielt, og noget man og nu er det fordi han er så specielt ham der. Så gør man dem til de hverdagens små helte og siger, prøv lige at se her. Så det ligger rigtig meget hos lærerne, og selvfølgelig forældrene også, at man gør det her til noget godt. Men tusen takk, Jette. Før vi avslutter, så tenkte vi bare informere om at det vil komme et nytt webinar i september. Dato og tema, det vil vi komme tilbake til. Men det sendes da ut via nyhetsbrev, på e-post og i sosiale medier. Og så har vi gitt 10% rabatt til alle som har deltatt i dag på webinar. Og det får man da ved å bruke rabattkoden PROTAK10 i kassa ved utsjekk. Og det får man da på alle PROTAK-produkt hos klubben. Og måske skulle du fortælle, hvordan, hvis nu der sidder nogen ude på en skole eller en børnehave og tænker, hvordan får vi fat i de her ting? Hvordan de kan kontakte jer? De kan kontakte os på info@klubben.no. Og de kan også gå på nettsida vår, klubben.no, og søke opp PROTAK hvis de vil ha informasjon om produkter. Og hvis man skal have rådgivning, så hvis man er i tvivl.
Ja, da kan man bare ta kontakt på e-post, men si at man vil snakke med meg, Malene, eller Espen som sitter der. Ja. Yes, men det var det vi hadde i dag. Ja. Så da sier vi takk for i dag.